I de grønne omgivelser i Munkebjerg Park ligger denne skønne 50 kvadratmeters lejlighed tæt på centrum og uddannelsessteder. Den består af en entré, et køkken, et soveværelse, et badeværelse, en stue, en terrasse og et skur. Køkkenet har køle-fryseskab, granitbordplade, opvaskemaskine, komfur og ovn med mikroovn. Lejligheden indeholder også et dejligt lyst soveværelse med faste skabe placeret over sengen. Badeværelset har en stor bruseniche, gulvvarme, håndklædetørrer, væghængt toilet, kombi, vaskemaskine og tørretumbler og granitbordplade. Fra køkkenet er der adgang til den lyse stue med plads til tv og spisearrangement. Lejligheden er kabel-tv, og der er indlagt fibernet i ejendommen, hvilket betyder ekstremt hurtigt internet samt bedre billedkvalitet. Du får din egen store terrasse, hvor du kan nyde det smukke springvand og de grønne omgivelser. Du får dit eget redskabsskur, og hvis det er nødvendigt, kan du altid ringe efter Barfod Group A/S serviceafdeling. Der er privat fodboldbane, fitnessområde og muligheden for bordtennis til beboerne i Munkebjerg Park. På hjemmesiden munkebjergpark.dk finder du mange flere detaljer. Er du interesseret i dette lejemål, kontakt Barfod Group A/S.